Syng med Sigurd. Nu skal vi have den leg med tommelfingeren og de andre fingre. Er du klar? Tommelfinger, tommelfinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Nemlig, den næste finger, det er jo pegefingeren. Pegefinger, pegefinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Sådan. Den næste, det er lange fingeren. Lange fingre, lange fingre, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Ja, ja. Så kommer der en, der kan være lidt svær at strække, nemlig ringefingeren. Ringefinger, ringefinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Og så er der kun en tilbage. Det er den lille, lille fingeren. Lillefinger, lillefinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg. Goddag, goddag, goddag. Ej, det var altså rigtig godt. Så skal vi have alle fingrene med. Er du klar? Alle fingre, alle fingre, hvor er I? Her er vi, her er vi. Goddag, goddag, goddag.